goddag alle sammen. Ja, jeg har de her briller på igen i dag. Nå, vi klokken er lidt over 9, tror jeg. Freja, hun valgte at vågne klokken 7. Jeg kom i seng klokken 2:30, så jeg har ikke fået så meget søvn. Men jeg er faktisk rimelig frisk. Så jeg tror, vi tager i ruskercenteret her lige om lidt med min mor. Ja, det tror jeg er planen. Så skal vi ikke bare komme i gang med dagen? Jeg giver ryg, ja. Jeg skal til her, du. Ah, min mor og Freja, de er lige hurtigt gået ind for at købe aftensmad, så vil jeg lige hurtigt hoppe herop i Excel-byg igen for at lede efter skruer igen. Og nu håber jeg da på, at I har det, jeg skal bruge. Jeg har taget maskinen med her, som jeg skal have sådan 4 skruer, så det lige kan, skærmen kan hænge ordentligt fast. Men de er lidt tynde, så nu vil se, om de har noget herinde. Sidst jeg var her, så skulle jeg have nogle andre tommer og sådan noget, men jeg prøver at se, om de ikke har noget herinde. Vi taler om lidt. Jeg fandt sgu nogle skruer, der passer. Så skal de bare hjem og skrue sig. Og så har jeg lige fået en sms med, at der er noget i pakkeboksen til mig. Jeg tror, det er strømforsyningen. Det er jeg rimelig sikker på. Så lad os lige få hentet den nede i Bilka. Originalkabel. Freja, hun er nede for en lille hvil, så det er jo vi ses om en time eller en halv time. Måske lige en lille en på øjet. Jeg har ikke fået så meget søvn i nat. Så lige ser kartoflerne over. Så skal vi have sådan nogle kødruller eller andet. Ja, så skal vi bare lige sige, at man er tilbage, når vi har spist. Og Freja har sandsynligt har puttet det, finder ud af. Jeg vender tilbage, når vi har spist. Hey! Jeg var bare ude med skraldet nu. Lad os lige komme ud med det. Jeg vil bare lige hurtigt sige tak, fordi I så med. Jeg vil slutte vloggen her. Det blev ikke så lang, men nu de sidste 3 dage, der har de været over 10 minutter lange. Så 10 minutter lang, det kan man ikke sige, kan man det? Nå, men jeg vil i hvert fald bare slutte vloggen her. Freja, hun er puttet. Jeg vil gå ind og putte nu. Jeg skal sove. Jeg er fucking træt. Den der middagslur, den blev ikke rigtig sådan noget, fordi at, der var ikke muligt at skrive til mig, så skulle jeg til at svare på det og sådan noget. Så jeg fik faktisk lige ikke sovet. Sjovet? Jeg fik faktisk lige ikke sovet til middag. Men det burde en voksen mand heller ikke gøre, vel? Nå, men jeg vil sige tak, fordi I så med, og så ses vi i morgen. Jeg tror ikke, der var mere, jeg skulle sige. Jo, en ting, ved du hvad jeg fandt ud af, lige inden jeg gik ud herfra. Min jakke, den har fucking været på vangen hele dagen. Idiot, Kasper. Hvorfor ikke sagt noget til mig, mand? Fuck det. Vi ses i morgen, ikke? Husk at se med. Husk lige at trykke på de her kort her, for eksempel abonnere, så husk at abonnere på mig. Og slå notifikationer til. Det kan jeg slet ikke sige. Hej hej!